Få en fed oplevelse med Antenneforeningen Aarhus og Aarhus Håndbold. Onsdag den 28. oktober kl. 18.30 og lørdag den 31. oktober kl. 15 i Sears Arena. Hent gratis billetter i Antenneforeningen Aarhus' medlemsbutik i HH Seedorfstræde 3-5 i Aarhus C. Du skal blot fremvise dokumentation på, at du er abonnent på Stofa TV. Vi ses til en forrygende håndboldkamp onsdag den 28. oktober kl. 18.30 og lørdag den 31. oktober kl. 15 i Sears Arena.